Mød Vigas seje sundhedsplejerske Louise. Igennem en række små film vil Louise dele sin viden om de mest populære babyemner. Søvn er vigtigt for alle, specielt det helt lille barn. Jeg har nogle gode råd til, hvordan I som familie kan få den allerbedste søvn. Råd nummer 1. Kropskontakt er vigtigt for, at det helt lille barn finder ro. Du kan aldrig give dit barn for meget kontakt. Råd nummer 2. Husk, at det helt lille barn har ikke rigtig en døgnrytme endnu. Så det er lidt uforudsigeligt, hvornår han eller hun har tænkt sig at sove. Så hvis I vil have noget søvn, så gælder det om at sove, mens at baby sover. Råd nummer 3. Putte- og soveritualer er rigtig vigtige for det lille barns søvn. Det kan fx være en god idé, hvis mor og far synger den samme sang, når de putter. Råd nummer 4. Det er helt almindeligt, at små børn vågner om natten. Når de er ganske små, så handler det ofte om, at de er sultne og vil have lidt mad. Men selv lidt større børn på den anden side af 6-8 måneder, de kan også vågne. Og der handler det rigtig ofte om, at de søger lidt tryghed. Så giv dem det. Tak til Louise for de gode råd om søvn. Du kan få flere råd fra Louise på viga.us/sundhedsplejerske.